Vi kunne heller aldrig nogensinde drømme om at lade, altså lige bare for vores skyld som for jeres skyld, og lade far stridt for jer, som han gjorde med Moses fødsel. Så er der så ligesom den sidste ting, vi heller ikke kunne finde på at gøre, som Susie også har gjort for andre mennesker. Vi kunne da heller aldrig nogensinde finde på at gøre, som vi gjorde med Jane og Moses sølvbrød. Det er uvist. 1, 2, 3. Når nu vi har slået de ting fast, så er der noget helt andet, vi godt kunne tænke os at gøre en mere seriøs afdeling og tvangslægge jer alle sammen til en musical. Susie har en favorit musical, der har fulgt hende i hele hendes barndom. Hver dag, når hun kom hjem fra skole, så hun den samme over en lang måneder. Og der var lige frem slitage på VHS-båndet på de områder, der var hendes favoritter. High School Musical. Sound of Music. Så vi har simpelthen lavet en Sound of Music a la Susie og René. Inden vi starter, så vil jeg gerne have lov til at præsentere de medvirkende. Som Susie, der har vi Debbie Jensen. Og i rollen som René, der har vi Dennis Jensen. Alle andre karakterer i den musical er spillet af Cindy Jensen. Og fortælleren er Bibi Visby. Visby. The hills are alive with the sound of music. The songs were found. Det er mig, der er stjernen. Og Susie, hun gør sig til. Men det er ligesom om, at René ikke rigtig opdager hende. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Der sker ingenting. Så hun prøver igen, sådan bare lidt højere. I'm sitting down here, but hey, you can't see me. Hey, dog, er stil i det. Susie, hun opgiver håbet for en periode om at blive set af René. Susie skal gå så grueligt meget igennem, før hun fandt sig selv, og til tider, så var det jo situationen sådan, at vi som familie måtte sætte os ned og diskutere hendes situation. How do you solve a problem like Susie? How do you catch it loud and pin it down? How do you find the word that means Susie? A flippity-gippity. A will-o'-the-wisp. A clown. Many a things you know you like to tell her. Many a things you have to understand. But how do you make her stay and listen to all you say? How do you keep a slave upon the stands? How do you solve a problem like Susie? How do you keep a moonbeam in your hand? Alt imens at René han har travlt med at etablere sit talent. Og dermed også sit band.
familie børn senere, hvor Susie så møder René igen. Og hun bliver helt vild, og hun finder ud af, at René, han synger jo næsten lige så godt som hende selv. Og 1, 2, 3. Her mødes deres øjne, og et lyn, stikkontakt, slår ned i René, og det går op for ham, at Susie, hun er da ikke så ring endda. Ved du, at min dag, René der på min navn, vi drenge er Oliver, for er det han kalder med, så er mit liv kan du tro. Lad nu være på de vej, time vil have brug for dig, og så nænde vi ved dårlig med dag. Så går der jo ikke så længe. Der er de to turtelduer, de flytter sammen. 1 og 2 og 1, 2, 3, nu. I like to move to heaven. I like to move to heaven. I like to move to heaven. I like to move. I like to move to heaven. I like to move to heaven. I like to move to heaven. I like to move. Alle sammen! I like to move to heaven. I like to move to heaven. I like to move to heaven. I like to move. Nå, men det naturlige sker, og Susie og René, de vil have bare en sang. Det dufter en vin lige for familien under en familiemiddag, og 3 minutter senere, så er Susie gravid. Det sparker i maven, og så er han der. Vi ved ikke, om det var fordi de blev gravide, eller om René blev udsat for meget af Susies såkaldte anal aromaterapi. René, fætte skat, du skal da ikke snyse, det er jo kun for børn. De fleste ting, der man siger, at det her det bygger over en autentisk historie. Det her det er direkte. Det kunne lige så godt have været optaget hjemme. Nå, men det jeg egentlig prøver at sige, det er, at René under disse terapibehandlinger frier til Susies røv. I like big pots and again not lie. And your other brothers can deny. When a girl walks in with a little bit of wit and the wrong thing in your face, you get strong. Nå, Mads kommer til verden, og pludselig er Susie og René ølnehaver af et fodboldhold. De tæller firmandsfodbold med. Så de bliver nødt til at bygge til. Det kan de så ikke få lov til. Hvad gør man så? Man bygger der bare op. Ja. De bor i et hus, et meget stort hus ude på landet. De ved, hvad de vil, de bygger op og til ude på landet. De har en drøm, et hus med meget strøm ude på landet. De ved, hvad de vil, de bygger op og til ude på landet. Så er det jo sådan, Susie, at så plejer vi at søge en soldat, som de får vist, at de må også være søde og rare. Med en pæn sang, og det har vi også tænkt os at gøre. Nu her. Have I told you lately that I love? Have I told you there's no one else? Fill my heart with gladness, take away all my sadness. Ease my troubles, that's what you do. In the morning sun and all its glory, greets the day with hope and comfort too.
There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. At the end of the day, should give thanks and praise to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else I love? Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. At the end of the day, you should give thanks and praise to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my life with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, and that's what you do. Take away all my gladness, fill my heart with gladness. Ease my troubles, that's what you do. Og så små det lige for, at vi alle sammen ved om. Susie og René, længe leve! Og skål og tak for os selv, Lise. Og selv, Lise. Hurra, hurra.